Jeg står foran min ilddåb på denne her orange KTM-kopi med 250 kubikcentimeter motor og nogle 20 heste. Og det jeg står foran, det er det her terræn herude. Jeg har aldrig prøvet sådan noget før, og jeg er lidt glad for, at jeg ikke tog min BMW 850, der vejer pænt stykke over 200 kilo ud på den her mark her, fordi jeg kan godt fornemme, at det bliver en hård dag i dag. Det er sådan set nemt nok der, hvor der er græs, men lige så snart at jorden er blottet, så er det altså, man skal tage sig i jagt for sig, så ligger man der bare lynhurtigt. Så på den måde minder det jo sådan set lidt om at køre på mountainbike, men lidt højere hastighed og lidt mere vægt at tumle rundt med. Så ser vi ikke, at de kan fuske udenom her. Ja, det går heldigvis så langsomt, så man er til at få foden ned og lige forhindre et lille styrt, eller hvad det var blevet til. Og det er jo der, hvor det positive ved den lave vægt kommer ind, man nok ikke kun gøre med en 230 kg motorcykel, det her. Hvis man ikke havde det i forvejen, så får man da lidt respekt for motocrosskører. Nok meget godt at holde den i anden gear, så meget som overhovedet muligt. Eller her måske et tredje gear. Så det ud som om der er et eller andet der. Det er det her fine anden gearsving. Kom over i et andet anden gearsving, der er lidt mere teknisk, fordi det faktisk hælder ud af. Og så er der de her små øer af mudder, så man aldrig rigtig helt ved, hvor man havner hen.